I den første del af fortællingen om rigets rødder talte vi om de sidste 360 år af Københavns historie og miljøhistorie og forureningshistorie. Nu vil vi forsøge på at gå endnu længere tilbage og kigge på fundamentet, altså alt det, der ligger nedenunder, som faktisk strækker sig helt fra 60 millioner år og frem til den seneste istid. Der er opstået nogle rigtig, rigtig unikke muligheder i virkeligheden her i København i forbindelse med metrobyggeriet. Pludselig har man jo muligheden, når der kommer de her store byggerier, om det enten om vi skal have et stort nyt naturhistorisk museum, eller vi skal have en ny metro. Så pludselig så opstår der en mulighed for at komme tilbage og kigge og få de her vinduer tilbage, hele vejen tilbage faktisk til 60 millioner år, og særdeleshed omkring istiden. Så det er jo et unikt billede ind i vores fortid. Man står med et tidsvindue ind til istiden, når man pludselig står med sådan en borekerne, eller man står foran en væg af de her aflejringer i en metroudgravning. Det er jo en total hensættelse tilbage til istiden og det miljø, der var på det tidspunkt. For 16.000-15.000 år siden, der vil vi have den situation, at isen den står et lille stykke ind i Skåne. Herover på den her side af Øresund vil vi have et nedfrossen landskab, hvor der ligger rester af dødis, som er blevet efterladt af den her store indlandsis, der har været ind over. Vi vil have de sidste rester af mammutter og uldhåret næsehorn, som man finder rester af her. Det er mammutsteppen, der så er ved at nå til sin ende. Det vi ser her, det er jo sådan enden på det, man kan sige, er et istidsmiljø. Så står vi i en situation, hvor dyr og planter begynder at efterhånden også, rensdyr og rensdyrjægerne selvfølgelig, der begynder at komme ind og indtager det her landskab, som er blevet efterladt af isen. Det her, det er en animation over istiden, som vi har lavet for de seneste 140.000 år i Danmark. Og så har vi hjemført den animation samtidig med, hvordan det globale havniveau har ændret sig. Det er sådan, at det globale havniveau, når vi starter her for 140.000 år siden, at der kommer vi ud, og vi kommer ind på vej mod vores forrige varmetid. Isen er helt forsvundet. Havniveauet er noget højere i Danmark, end 5-7 meter højere. Og så kommer vi ind i den seneste istid, som startede for omkring 115.000 år siden. Og der ser man, at der bevæger en generel tendens til, at havniveauet bliver lavere og lavere, og det er, fordi isen bliver bundet op i de store iskapper, globalt set, Nordamerika, Antarktis osv., men også i Skandinavien. Vi skal helt frem til omkring 90.000 år, hvor isen begynder sådan at kigge frem, som vi ser her, den kommer ud og begynder at komme ud i det sydlige Norge og det mellemste Sverige. Der er isbjerge, som kommer ud igennem Oslofjorden og ud i et tidligt Skagerrak. Der er en sø, en ferskvandssø i det nuværende Østersø, som er forbundet igennem nogle store floder hen over Skåne og igennem Nordsjælland. Se, vi skal frem til helt omkring 50.000 år siden, før isen kommer frem og bevæger sig ind over Danmark og når ud i det østlige Jylland. Den efterlader så noget dødis, som ligger og smelter af over de efterfølgende 1.000 år. Se, nu er det så, at vi begynder at komme frem til den periode, som vi også kan se i kernerne fra København. Vi får isen bevæger sig frem mod dens maksimale position, som den når for omkring 23.000-22.000 år siden. Og så er der en hurtig afsmeltning og genfremstød i de seneste for omkring 16.000 år siden ned igennem. Og til slut så smelter isen helt af, og så når vi vores nuværende havniveau for omkring 4.000 år siden. I virkeligheden så kan man sige, at kernerne fra København er et punkt på det her kort, og alle de observationer, som er blevet samlet ind igennem de sidste 150 år i Danmark gennem forskning, er simpelthen syntetiseret ind for at lave den her animation. Alt hvad vi ved, alle former for dateringer, hvor dyr, planter har været, hvad der har været for et miljø, alt det er syntetiseret ind i den her animation. Jeg synes jo, det er interessant at vide, hvad det er, man befinder sig på.
det er jo sådan set en del af vores historie. Det er en del af historien, både for naturhistorie, det er også en del af historie for at fortælle om den geologiske historie, som vi har været igennem.